Ja. De har problemer med den. Ja. Nej, de sejler kun med 3 færger. Nå. Ja. En der fra værft. Okay. Det er tyster, der ligger endnu. Ja, det er det. Det synes jeg også. Okay. Så hvis du regner med at spørge mig at købe noget fra en danske, så må du skuffe dig. Slidt igen. Ja. Jeg har sådan været med at gå op på en rejme eller en laksmad her på den danske færge, men det kan jeg da godt se det. Ja, det kan du godt gøre alligevel, jo. Ja, det var de jo flusker. Er det ligesom det hele af stedet, så det er på kroner? Alt ikke? Er det det? Ja. Det er sådan lige tænkt over, ja. Jeg vil nu finde mig op. Det er jo færdig også ved at fjerne de fleste kasser på den danske færge. Men de har også fået et nyt madprogram her på den tyske. Er det? Det er lige stedet lige meget. Jeg må glæde for. Ja, det er meget. Hvis du lytter, du kan stemme. Indsiden er mit vej, det er ikke.